Vælg Marvan på medicinskemaet. Når en læge ordinerer Marvan i FMK, ordineres det altid efter skema, da ordinationen kan variere alt efter INR-svar. Selve ordinationen skal derfor altid modtages efterfølgende via en lægekorrespondance. For at sikre korrekt antal tabletter ved udlevering og dispensering, påsættes efterfølgende givningstidspunkt, så det tydeligt fremgår i medicinmodulet. Start i detaljefanen og påsæt gruppe, doseret i æske. Gå i givningstidspunkter og højreklik og vælg opret doseringsæske 4. Vælg startdato. Startdato er den dag, du vælger at opstarte ændringen eller dispenseringen. Når du ændrer i dato, skal du huske at ændre i klokkeslæt til 0700. Der sættes ikke nogen slutdato, da vi ingen seponeringsdato har. Givningen skal gentages, ikke hver dag, men gentages efter 7. Da ordinationen forløber på en uge. Indsæt antal enheder. Man kan med fordel have lægekorrespondancen åben ved siden af medicinmodulet, for at sikre korrekt antal tabletter indsættes i givningstidspunkt. Brug piletasterne på tastaturet til at åbne flere dage og fortsæt til 7. Gem efterfølgende på blyanten og lav en selvkontrol under dispenseringsfanen.